event has been observed in the sky approximately 20 kilometers outside of the city. Hvis man går og savner lidt nytænkning og skæve idéer i sine computerspil, kan man have stor succes med at vende blikket mod indie-spil. Uanset hvilken genre man lige har interesse i på det givne tidspunkt, så kan indie-spillene være med til at tilbyde et alternativ til det velkendte. Men hvad nu hvis alt dette ikke var tilfældet? Hvad nu hvis et indie-spil i first-person shooter-genren ønskede at lege med de store drenge og gøre sit bedste for at flytte din opmærksomhed væk fra de store blockbusters? Director Chen, I managed to escape the aircraft. I can see a massive black hole up ahead. A black hole? Understood. I'll inform the other team members. For now, find a safe place to descend. Roger. Bright Memory Infinite er sådan et spil. Skabt primært af kun én mand fra Kina. De tårnhøje ambitioner er så sandelig blevet ført ud i livet med henblik på præsentationen. Se blot på denne tekniske imponerende spilverden, alt sammen skabt i Unreal Engine 4. Vi tager her udgangspunkt i PS5-versionen, som endelig er udkommet efter spillets PC-eksklusivitet siden november 2021. Så nu kan PS5 og Xbox-ejere nyde raytracing-effekterne, eller i stedet tilvælge 120 Hz indstillingen. Nintendo Switch-ejere kan også nyde spillet, dog i en nedgraderet version og med 30 billeder i sekundet, men stadigvæk, det er ret mindblowing for at sige det mildt. Denne kraftpræstation på den tekniske front skal selvfølgelig kombineres noget så elegant med en actionfyldt bombe, der springer i luften med vanvittigt underholdende spilmekanikker. Her må jeg desværre skrue ned for entusiasmen og sige, at det er lidt af en fuser. Med sit mål om at låne elementer fra Devil May Cry og tillade spilleren at skyde og slice sin vej igennem de magtesløse soldater og monstre, har man naturligvis store forventninger til Bright Memory Infinite's gameplay loop. Beklageligvis er det en meget overfladisk og tynd gameplay-oplevelse, eftersom at konfrontationerne med fjenderne og det her level design, hvor i konfrontationerne finder sted, ja, de komplementerer ikke rigtig hinanden. Der er mulighed for at pulverisere fjenderne med de sædvanlige skydevåben og kombinere det med akrobatiske hop, blodige sving med dit sværd og til sidst gøre brug af de vilde evner fra din exo-arm. Alt dette er til stede og jævnt underholdende, men det føles stadigvæk lidt mangelfuldt. Sagen er nemlig den, at gameplay-loopet er i sidste ende alt sammen utrolig lineært og begrænset, hvilket er et problem, som for alvor bliver alt overskyggende, når man indser, at spillet er over i løbet af en time og 45 minutter. Jeg er ikke blind over for ideen i at gå i gang med en ny gennemspilning, nu på en højere sværhedsgrad, og fortsætte med at opgradere min exo-arm, så jeg kan donkey punch fjenderne lige i smasken. Men jeg er ikke ligefrem motiveret til at sidde igennem de samme kedsommelige levels, set pieces og især ikke den forfærdelige stealth-sektion igen. Der er heldigvis muligheden for at iklæde hovedpersonen Shelia i skolepigeuniform og mange andre besynderlige kostymer. Så alt det invaliderer selvfølgelig alle mine kritikpunkter. Jeg er mere skuffet end forarvet over Bright Memory Infinite. Der er et godt fundament her, og jeg elsker oprigtigt gameplay-konceptet bag spillet. Men det føles i sidste ende som en tech-demo fra en indie-udvikler, der til trods for denne uinteressante debut, ser ud til at besidde et stort talent. Hvis der kommer et nyt spil fra denne indie-udvikler, så vil jeg helt sikkert følge nøje med, for det kunne meget vel være en fantastisk sejr, der opvejer for en småkedelig start.